I dag er det den 31. december, og det vil sige, at det er nytårsaften. I år 2012 er der sket nogle ting. Der er både sket gode og dårlige ting i årets løb. Den 14. januar havde dronning Margrethe regeret i 40 år. Prins Joachim og prinsesse Marie har fået en lille prinsesse ved navn Athena den 24. januar. Den svenske prinsesse Victoria og prins Daniel har også fået en lille prinsesse ved navn Estelle den 23. februar. I november åbnede forestillingen Nøddeknækkeren i Tivoli. Dronning Margrethe havde selv stået for scenografi og kostymer. Den 16. april dør skibsreder Mærsk Mc-Kinney Møller på dronningens fødselsdag. Han blev 98 år gammel. Håndboldherrerne vinder EM. Håndboldherrerne vinder med en finalesejr på 21-19 over Sibirien. Den 6. maj Horsens borgmester og formand for KL, Jan Trøjborg, dør af et hjertetilfælde under motionscykelløb. Han blev kun 56 år gammel. Den 13. maj farvel til højhusene. Søndag den 13. maj sendte 70 kilo sprængstof 2 højhuse mod asfalten i Rødovre. Kinesisk statsoverhoved besøger Danmark den 14. juni. Hu Jintao, præsidenten for verdens folkerigeste land, er på en 3-dages besøg i Danmark. Det er første gang, at et kinesisk statsoverhoved besøger Danmark. Den 15. september går Pia Kjærsgaard af som formand for DF efter 17 år. Hun overgiver pladsen til Kristian Thulesen Dahl. 12. december. Et ukendt H.C. Andersen eventyr dukker op. En lokal historiker fra Fyn har i bunden af en 15 kilo tung aktiv kasse fundet en hidtil ukendt eventyr af H.C. Andersen med titlen Tællelyset. Den 12. oktober. EU modtager Nobels fredspris. Den 14. oktober. Østrigeren Felix sprang ud fra en højde på 39 km. Det blev en af de mest sete og læste begivenheder på nettet, da frygtløse Felix i frit fald brød lydmuren med en fart på 1342 km/t. Den 24. oktober. Orkan Sandy hærger Caribien og koster mindst 65 mennesker livet i Jamaica, Cuba, Haiti og på Bahamasøerne. Og den 29. oktober bevæger orkanen sig nordpå. Orkanen går i land over New Jersey og New York og bevæger sig nordover mod Canada, og mindst 40 personer mister livet. Tirsdag den 6. november var der valg igen i USA. Barack Obama vandt trods forskellige meninger en sikker sejr over republikanernes Mitt Romney. Popmusikkens største stemme er død. Popstjernen Whitney Houston blev fundet død den 11. februar. Hun blev kun 48 år gammel. Jordens undergang. Marians kalender udløb den 21. december 2012, og der havde været meget snak i krogene om det skulle være slutningen på livet på jorden. Men blev det det? Nej. I Helle Thorning-Schmidts nytårstale siger hun: Vi skal bevare børnenes lyst til at lære, og derfor er tiden kommet til at indrette skoledagen på en ny måde. Der skal både være spændende aktiviteter og mere undervisning i dansk og matematik. Alle børn skal blive dygtigere. Det er vigtigt for, at det kan lykkes. Det vigtigste for, at det kan lykkes, er selvfølgelig skolens lærer. Jeg synes, det er vigtigt, at undervisningen ikke bare bliver den samme og for ensformet, så timerne bliver kedelige. Jeg synes, det kunne være spændende med nogle aktiviteter i undervisning og lære på en ny måde. I dronningens nytårstale siger hun: Det er en tendens til i tiden at tegne et billede af det perfekte liv, med ægtefælle, børn, lidt inspirerende arbejde, spændende fritidsinteresser, et ungdommeligt udseende uanset alder. Hvem kan leve op til alt sammen? Hvorfor skal vi dog det? Vi møder jo alle sammen modgang før eller siden. Vi knækker halsen på de kriser, der kan ramme os. Hvis kun det perfekte og overfladiske liv er godt nok. Jeg mener, at vi mennesker sagtens skal danne de billeder, vi håber, vores fremtid kommer til at se ud. Og forhåbentlig er der nok et af de ønsker, der kommer til at ske.
Det kræver bare, at vi går målrettet efter det, vi søger. Men alle behøver ikke blærede biler, store huse og et udseende for millioner af kroner. Hvis nogen har sat sig for, at de vil have den største villa en skønne dag, og de har arbejdet, der kan leve op til de krav. Men på grund af finanskrisen er der modgang på vej, og arbejdet går konkurs, og de bliver fyret. Der går deres drøm i stykker, og de må finde en anden drøm, de ville kunne gå målrettet efter, fordi det nye arbejde overhovedet ikke kan leve op til den samme standard. Jeg synes, at år 2012 har været et helt vildt fantastisk år med masser af oplevelser. Og til sidst har jeg bare at sige rigtig godt nytår.